Hotel Lyngheden har plads til familiefester og firmaarrangementer. Hotellet er familieejet, og den personlige kontakt kan mærkes hos hotellets mange gæster. Vi tilbyder stor legeplads, uspoleret natur, komfortable og lyse værelser med direkte adgang til naturen, vinkælder, fleksible konferencefaciliteter med den nyeste teknologi. Vi modtager konferencer på op til 120 deltagere. Vi har stor à la carte restaurant, lounge og selskabslokaler. Vi tilbyder pakkeløsninger med blandt andet golf og besøg hos Legoland. Husk at besøge vores levende gæstebog på hjemmesiden lyngheden.dk.